Mortheana og øvrige tilstede medlemmer. Velkommen til Flensborg. Først legat gå over, så vil jeg til skuespiller behover om, at vi vil se et helt klart talent udfordre sig yderligere i de kommende år. Hjertelig til tennisspiller Caroline Wozniak her bliver karakteriseret som et af dansk idræts største talent og har mødt navne som Venus Williams og Martina Hingis. Hingis. Hvad siger man? Hingis. Og hvis præs, vil jeg gerne have et hylde. Tak. Og mig med en små papir. Klap på skulderen, og det betyder meget for mig at så få det af prinskemalen. Det er jo noget i sig selv, kan man sige. Og så komme heroppe i Fredensborg Slot, og ja, komme indenfor, det har jeg heller aldrig oplevet før. Så det, du har oplevet så meget, men det har ja, du ikke oplevet nej. Før. Så det var også en fed oplevelse. Har du spillet med Frederik engang? Nej, er faktisk. Er du kun blevet ved? Ja, så han må sige til, hvis han har lyst til at spille. Ja. Han har været ude og set mig en del gange. Ja. Især til Wimbledon, der kan han godt lide at komme. Hvorhen? Wimbledon. Ja. Det er også en spændende sæson. Er det French Open, det gælder nu? Ja, det er French Open, og ja. Så er det Wimbledon bagefter, og ja. Så er det OL. Ja. Så du får en travl sommer? Ja, det gør jeg. Jeg synes, det er en stor ære, og det er da fantastisk, at han giver det opmærksomhed, det jeg laver. Ja. Det synes jeg bare er en utrolig, utrolig dejligt. Meget glædeligt. Ja. Ja. Du kom i sidste sekund, var du... Ja, nej, men altså, det er typisk mig. Er der en sjov historie bag det? Nej, egentlig ikke. Altså, ikke andet end, at jeg tror altid, at altså, det der med, når jeg sådan... Så kigger jeg inde på Kraks om, hvor lang tid tager det, og så er det nøjagtigt det øjeblik, jeg går ud af døren. Så der er ikke plads til, at der er noget kø på motorvejen, og det er der jo. Ja, det altid. Kan der være. Jamen, er der ikke altid det? Jo, du blev ikke snuppet af polisen for vejen. Nej, det gjorde... De stod op på broen. Nå, Gud, gjorde de det? Nej, det gjorde jeg, det gjorde jeg så ikke. Nej. Men så det var bare... Nej, du nåede det hele. Jeg nåede det. Ja. Ej, men altså... Er det første gang, du er inde for? Ja, det er det. Det er det. Og jeg er slet ikke sådan en menneske, der er vant til sådan nogle, altså, den slags mennesker. Ja. Så det... Det kommer ikke i de kredse. Nej, det kan man ikke sige. Det kan man ikke sige. Men var det ikke en oplevelse alligevel? Jo, det synes jeg. Ja. Det synes jeg da. Det er så fremmed. Ja. Altså, hvad jeg selv er vokset op. Altså, det miljø, jeg selv har vokset, det er virkelig fremmed. Ja. Men altså, i bund og grund er vi selvfølgelig alle sammen mennesker, men det må alligevel være meget specielt at være, altså, at have altid være, altså, have den bevågenhed, altså, offentlighed.